Jeg glæder mig, hvis de kører galt. Det er bare det, der kommer til at se sjovest ud. Kør der. I gang. Julia, det skal. Jeg skal lige forstå, der kommer lige nogle drenge på en vogn her. Okay. Nej, jeg skal baglæns. Jo. Det er godt. Det er baglæns. Nu skal jeg. Vi skal ikke stå, vi skal ikke. Nej, det gjorde jeg. Nej, han skal lige være klar, Jeppe. Er du klar, Jeppe? Nej, stop. Jeg kan nok gå den her Se det her. Okay, nej, stop. Jeg skal også se det. Jeg tror, jeg går højere, når du har den der helt Jeg ved hvad, jeg skal selv ned. Jeg skal ikke have skub. Kør! Kom nu, Kian! Kør nu, Kian! Vi kan nemt skubbe dig. Vel! Det går seriøst næsten, ja. Kom, pause dog. Det er pause, det er stop, det er det pause. Hvor der er vel bag. Det er Thomas, han er så slægt ud. Er du ned bare? Det er ikke det, er det. Så kører man. Det er så sammen med snow.